indstillingen af din opslag, eller visningen af dine opslag på opslagstavlen. Du starter med at gå i backend, og derfra så går du i udvidelser og vælger modulmanageren. Så får du listen over alle de moduler, som er knyttet til din side. Og hernede på siden kan du se, at der er et modul, der hedder opslagstavlen. Og den klikker du simpelthen på. Så får du modulet op og indstillingsmulighederne for dit modul. Der er på forsiden her, du kan se, der er faktisk tre faneblade i forhold til modulet. Det første, det er sådan nogle grundlæggende indstillinger for dit modul. Det viser om, her kan du indstille, om den skal vise eller skjule titlen på dit modul. Jeg har sat den til at vise titlen, som jo hedder opslagstavlen. Og her indstiller du positionen på siden. Jeg har sat den i sidebar A, altså det vil sige ude i højre side kolonnen. Du kan bestemme, om den skal være publiceret eller afpubliceret eller smidt ud her. Og du kan bestemme, hvor mange der skal have adgang til den. Og så videre kan du faktisk bestemme en hel del. Du kan også styre både publiceringen og afpubliceringen af hele modulet. Men det er der ingen grund til at pille ved. Det næste faneblad, det hedder options, eller muligheder eller indstillinger. Jeg ved ikke rigtig, hvad det hedder på din danske version. Og her der kan du indstille, hvilken kategori det her modul skal vise. Du skal hele tiden tænke, at modulet, det er altså det, der viser dine opslag ude i højre side på din intranet-side eller kalenderside. Og her har jeg så valgt, at den skal vise artikler, som er lavet i den kategori, der hedder opslag. Du kan også sætte billeder ind, og så skal du bare lige gøre det muligt, at den viser billeder. Det gør man ved at den igen vælge indstillingen her. Og du siger også, at den skal vise titlen på din artikel. Og her kan du lave nogle flere indstillinger. Du kan også indstille, hvor stor tekststørrelsen på din header, altså på titlen på den artikel, du laver. Og der er flere muligheder. Men lige her, der har du så den, hvor du kan indstille, hvor mange artikler der skal vises ude i højre side af gangen. Hernede kan du indstille, hvordan de skal vise, i hvilken rækkefølge de skal vises, dine artikler ude i højre side. Her der er den indstillet til, at den viser i den orden, hvorefter de er blevet publiceret. Altså det er publiceringsdatoen, der afgør, hvilken rækkefølge de kommer i. Du kan også vælge den dato, den er kreeret i, altså lavet i, og ordering, der skal der nok indstilles en order, det har jeg ikke lige styr på, men der er en mulighed for at lave en bestemt orden. Jeg skal lige tjekke op på det. Der er noget, der hedder Advanced Options. Det tror jeg ikke, du skal rode særlig meget rundt i. Hold dig til Basics Options for visningen. Så herude til sidst, der har du en, der hedder Menu Assignment, eller Menu Tildeling. Og her kan du faktisk styre, hvorhenne du vil kunne vise dit modul, eller din opslagstavle. Og jeg har selvfølgelig sat den til, at den bliver vist på den side, hvor kalenderen bliver vist. Men i virkeligheden kan du vise din opslagstavle på alle sider. Du klikker simpelthen bare af her. Og så bliver den vist ude i højre side på den side, du klikker af. Så det er menuindstillingen, eller menutildelingen, kan man sige. Så det er altså det modul, der hedder News Flash her, som viser alle artikler i den kategori, der hedder opslag. Så meget om det.